lille vandsalamander, på latin Tritus vulgaris, lever uden for yngletiden på land, tæt på vandhuller, hvor den kommer frem om natten. Om dagen gemmer den sig under sten og grene og andre lignende steder. Når den lille vandsalamander skal yngle, vælger den delvis solbeskinnede, meget små vandhuller, der helst er uden fisk, da de spiser æggene, og på den måde udkonkurrerer bestanden af den lille vandsalamander. Den lille vandsalamander lægger æg, og de lægges enkeltvis på vandplanternes blade. Larven, der kommer i æggen, den bliver op til 40 mm, og inden udklækning bliver larven gulbrun og orangebrun på oversiden, hvor den på undersiden den bliver lysegul. Den lille vandsalamander er at finde stort set overalt, bortset fra nogle få og små isolerede småøer. Vandsalamanderen overvintrer på land. Den lille vandsalamander bliver mellem 6 og 10 cm fra næsespids til halespids. Den har ude for parringstiden en blød og fløjelsagtig hud og en relativt lav hudliste ned langs ryggen. Ryggen er brun med gråsorte pletter, og hovedet har mørke striber. Bugen er orange på midten og toner over til en hvidligere farve på siderne. Hannen derudover er med mørkegrå store pletter, hvor hunnen i højeste tilfælde er små pletter på siderne. I parringstiden får hunden en lav svømmebrænde hen over ryggen, og hannen en ubrudt rygkam og en lysebrun stribe ned langs halen.